Das ist total. Welche Kenner? Der blev 38.
Sure, yeah. Six. Yeah.
til at komme ind af. Men ikke nok. Nej, ikke nok vilje. Det er nok skæv. Ja. Du siger, jeg kan ikke være bekendt, du har hævet ordet. Svært, men i hvert fald. 12 stykker. Ja. Den er farvet en fedt nok. Den her er også effekt. Ja. Er der 26? Ja.
til sig selv. Ja, det gør han ikke rammer. Nej, han gør ikke forskel på folk. Ja, det gør du ikke. Jo da. Bier. Sorry. Det var da spillet rundt af kejler, ikke sådan? Fanden vokse bjælker. Jeg kan godt se igennem fingre med detaljer. Biomarker. Stort lyd. Så er det stille. Six, two. Six.
tjekke på tavlen? Nej. Nej, det kan jeg se. Det kan vi også høre. Der er nogen, der kan hjælpe dig, så fordi vi spiller endnu. Det tager bare tid nu. To. Det går også spille, Jørgen. Ja. Vil jeg have det snit? Bare vent til du ser os første handel. Det var det. Se. Vi skal da lige op, vi skal spille med 30, vi har. Det skal vi da ikke. Det gør I da også. Gør I ikke? Hvis vi bare spiller, så synes jeg bare, det er fint. Jeg har ikke fået mad i dag. Nu er vi sikker på, at det er altid godt. Ja. Nej, det er også stærkt, når Bjørn han vender. Det er ikke nemt, når du gør det. Lad os se. Ja, kan vi spiller ikke endnu. Nå, okay. Jeg skal løse den op her, så er der kaffe på kanten. Det er et nemt spil. Hvem er ham, der sidder derude? Det aner det ikke. Jeg tænkte sgu lige, at det spørger sig sammen. Han var nemlig også her i foregår. Så skal jeg bare enige, jeg er så vildt frisk. Det er jo ingen garantier for. Nej. Sidste gang måtte vi jo have duer og gøre mig og Bjørn. Det er jo ikke. Vi kan ikke altid regne med det. Det er simpelthen så dejligt nemt. Det er sgu meget ret. Kom. Kan man, så er det ikke noget problem, Bill. Nej. Så er jeres tål i hvert fald. Nå, må vi tage med hjem bagefter? Hvad? Så må vi tage med hjem bagefter? Det er sikkert bare tænkt. Bum. Du sagde, at tavlen var over os. Ja, yes, det var klart. Sådan er man ikke klar. Nej. Kæft, det var i færdig samme tid også, du har manglet 8 begge to, du. Det var helt cool.
lige stille os med helt helt lige. Jamen, hvad, jeg kender det så godt. Det første, men næste gang bliver noget, det er træband. 0,5 et eller andet. Ja. Jeg kender det så godt. Det der, der er ikke noget at gøre, når klappen den går ned. Men man ser jo ikke engang det, der ligger. Jeg kender det godt. Du har også fortalt mig det, ikke? Ja, det er ikke engang nok. Nej, der er ikke noget ved det. Satan brændte med grund nok også den start der. Det var en meget rigtig start. Ja. Men det var så godt nok, Per, han heller ikke flippede helt ud af starten og lavede en masse penge. Så det var gået helt galt. Han tog det til. Ja, er du havde to. Den ene, der var så i tvivl om, at du spillede efter det røde. Fordi det var lige så tæt på at give rødt, som den var, før du brændte kejlen. Er de hurtigere end jeres tror, eller er det noget det samme? Eller? De er hurtigere. Ja, det siger alle vores hurtigere. Okay. Det kommer til kampen. Det er en jigsersag, en flot, der de kører sag. Og se, den der ene er øver på den der. Nå, jeg sviner, inden vi spiller. Ja. Når du spiller. Nej, det er ikke mig. Ja. Og undskyld, vi spiller, hvis vi har. Nej. Vil du række først? Er du færdig med at træne? Ja. Det bliver man aldrig færdig med. Du sidder der, eller? Ja, vi kan bytte den der rækspiller, men det finder du ud af. Ja. Det er også træning, hvis det er. Jeg har vist det. Nej, man skal slutte med et vellykket stød, ikke sådan, det er? Det skal du helst. Du skal gerne lukke med et vellykket stød, jo. Det er faktisk rigtigt. Du får lov. Din modstander, han skal lige have lov at ryge færdig. Det skal han. Han står bare og stakker. Fjert. Det bliver altså ikke så travlt. Nej. Så vi skal jo bare hjem til de gamle. Vi skal bare hjem til de gamle igen. Ja.
vi skal starte her. Ja, det er, nu står jeg hernede, så skal jeg komme så langt. Jeg fik ellers noget gang i. Ja, jeg fik næsten ikke gang i min, så vi skal nok mødes et eller andet sted. Og med så. Jeg vil starte, hvis det må være. Ja, jeg tror du får lov at starte. Ja. Kan
nok derned. Ja. Hold kæft, hvordan kan du skyde fri? Okay. Nå, okay. Thank you.
så har haft det. Jamen, så takker jeg altså. Der var man altså, må bruge den. Det er ikke altid, det går i. 6. Det var lige tønd nok, det her. Hvor er vi der? Ja, hvor er det? Der er noget ikke om. Det er jo lidt, hvor det er hårdt. Der er igen, det kan ikke finde på det inden. Han er den første indskydelse. For fanden. Nej, Bjørn. Så er du aldrig Special, det var hvad jeg her spillede på. To. Det var det eneste, jeg kunne se. Thank you.
chili. Ja,
Undskyld. Er det egentlig god her, ikke det? Ja. Endnu. 16. Det er bare.
tredje gang, så det var ikke svin.
og sort til mig, du. Det er nu 48 til gang. 48. Det er ikke snidigt sidste gang. Ja. Ej. Thank you.
Altså, oprindeligt spillet som langballe, det er noget helt andet. Kan jeg sige noget før kuglerne, de er fandme med trill. Den her må vi her se langsomt, fordi det er en, jeg har set andre gør også. Bare roligt, du er på YouTube. Du kan tænde på YouTube, når du går med i aften. For satan, det er da utroligt. Nå. Jeg har set nogen, der laver sådan nogle skød stød mange gange, jeg ikke kan finde ud af. Det kan godt være, så er jeg sgu da lige heldig hjemme. Er den væk hård nok, er den det? Jo, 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 jo. Det er den eneste måde, jeg kan få point på, ikke? Det er fint. Det er fint. Det er fint. Så er jeg forstøkket til gode. Så kan jeg slutte med det. Nå, ja, du mangler, du er ikke færdig nu. Hvis jeg kommer til. Nå, ja, det er bare roligt. Det er rigtigt. Ja. Der er sgu så meget modgang i det spil, der skal også være noget held. Den er for stor. Kraft, der er den til Jens. Ej, det var måske nok for en ind bagved også, det... Nej, ikke helt. Vi skal ikke hjem endnu. Den er ikke færdig med maden. Han er to. Den er en der. Nu må han til at lave en svær for sig selv. Jeg vil ikke se noget. Du skal bare have en pind, så du bør ikke lægge op til næste sted. Nej. Det gik som vi ønskede. Ja, det er sjældent det gør. Godt spillet, Bjørn. Det er Bjørn, man har med. Vi er faktisk lidt stolte af dig, Bjørn. Er I stolte af mig? Ja. Hvorfor det? Du har vundet en kamp. Ja, men det kan ske for selv den bedste. Ja, ja. Det var det, vi gjorde. Hvad siger du? Ja, nok, når skal være. Ja. Kan I lov at se det så? Jeg var da sikker hjemme der. Ja. Det var lidt af hans egen skyld. Det er ingen tvivl om. Så kom vi foran også.
Det var det vigtigste ved den her kamp, Ville. Det var det vigtigste ved den her kamp. Det var, at vi kom foran jer. Jeg skulle selvfølgelig have vundet i går. Det skulle du da, men du var langt fra.